Står der mangler billige og sikre FIFA 15 coins, så tjek efifaultimatecoins.com ud. Der er link nede i beskrivelsen. Det vil jeg helt gerne. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til episode 3 af min serie Real Betis Career Mode. Så ja, der er så blevet taget rigtig, rigtig godt imod den, hvilket jeg selvfølgelig er rigtig glad for at se. Det hjælper mig altid meget selvfølgelig. Og så har jeg altså også fortalt mig, at I vil gerne se mig spille lidt flere kampe. Ikke kun simulere alle cup, eller ikke kun simulere, altså ikke kun spille alle cupkampe, men også spille de lidt mere vigtige kampe, I lige gerne. Så det vil jeg så gøre fremover. Godt nok ikke i den her episode, for den her episode her er altså allerede optaget, inden I overhovedet kom med forslagene eller sådan noget af det. Så ja, men fremover så vil jeg altså begynde at spille lidt flere vigtige kampe og sådan noget der. Hvis der kommer for eksempel en kamp ud til Storhold eller sådan noget, for eksempel Deportivo eller andet. Nej, ikke Deportivo, hvad fanden hedder det. Altså alle de der, ja, Deportivo engang i land, eller i Liga eller landet, men I ved hvad jeg mener. De der Storhold, for eksempel Sporting Gijón for eksempel. Men ja, vi kan se, at vi får altså 1-1 i den første kamp, som vi så lige før. Og vi vinder altså næste kamp 3-1, Josef Poulsen, der scorer 2 mål, hvilket selvfølgelig er rigtig godt. Jeg bliver altid glad at se, når de nyindkøbende der scorer. Så ja, igen, vi skal altså bare fortsætte her. Vi kan se, at Rukavice der får chancen ved siden af Josef Poulsen, Pacheco og Sistu er inde på kanterne der. Og ellers så, ja, så er det selvfølgelig bare normal business her, så yes. For eksempel sådan en kamp her mod Sasuna kunne være en, jeg ville have spillet fremover, hvis det var, jeg vidste noget før. Men ja, jeg simulerede den godt nok her, for jeg har selvfølgelig stadig ikke tænkt over, at jeg måske skulle egentlig spille de her kampe her. Men ja, vi får så et resultat, der Sergio Rodriguez igen får scoret. Jeg ved ikke engang, om der er en kamp, han ikke har scoret i nu for os. Altså, det er helt vildt, så mange kasser han scorer. Og igen selvfølgelig starter han bare inde på offensiv midteren der. Josef Poulsen starter også inde igen, og Molina er op sammen med ham i angrebet der. Og så har vi altså, venstre midt og højre midt, Dani Pacheco op ved Dilu, der får til at starte den her kamp. Og så har vi altså også en ny centerback, Bruno der, fordi Pacuis, vores normale centerback, altså er på landsholdstjeneste. Og hvad ellers end at ligesom fejre den, hvad kan man sige, chance der med at score et mål. Jorge Molina og Poulsen får altså også scoret der, som ja, det er selvfølgelig godt at se. Igen, de fortsætter med at score, men Bruno altså, der får lov til at starte inden den kamp, der får altså scoret, hvilket selvfølgelig er fantastisk at se. Og så bliver altså vores angriber Jorge Molina scoret heldigvis kun i en eller ni dage der selvfølgelig. Så ja, det er ikke det helt store besøg, det er helt store selvfølgelig. Og så kan jeg så se, at Molina kommer tilbage til Barcelona igen, fordi hans låneafhold er udløbet. I kan altså huske alle sammen, jer der har set det fra episode 1 af. Jeg spurgte ham altså, om jeg ville låne ham på en sæson, på sæsonlån, men i stedet for så accepterede de det, og så var det kun et korttidslån åbenbart. Så ja, det kan jeg ikke, altså, det kan jeg ikke gøre noget med, men sådan er det selvfølgelig. Ja. Men det går nok, han scorer ikke så mange mål heller for os, så det er vel okay, altså jeg har lov der at vende tilbage. Så ja, Ndumbo får til chancen på venstre midt der, Vadilo fortsætter på højre midt selvfølgelig, og Bruno får til at starte ind igen, fordi han altså gjorde det godt i første kamp der, og så Rukavice der. Fekir, hvis jeg nok har sagt det også, kommer altså også ind og får en kamp der, men det var altså Rukavice, der får scoret mål, og vi får så 1-1 mod RC Kreativito eller andet, hvilket altså ikke er et særlig godt resultat, efter min mening, men sådan er det. Vi skal altså ind i vores første rigtige kamp, vi skal spille her, det er altså en cupkamp i, den spanske liga, hvad fanden hedder den nu, Copa del Rey, ja. Mod Barcelona B, altså en svær kamp her, og vi kan se, selvom det måske er en lidt svær kamp, og i Copa del Rey selvfølgelig også en turnering, jeg rigtig gerne vil gå langt i, så stiller jeg altså alligevel lidt med lidt reservehold. Vi kan se, vores målmand kommer ind og får en kamp for os der, vores højreback der slet ikke har spillet en kamp indtil videre, kommer ind og får en chance der, og så også vores CDM, Nuno, der er det faktisk, vi skifter ind der. Kommer altså også ind og får sin første kamp i sæsonen. Ellers så ser vores angreb altså rimelig solidt ud som altid. Vi kan se, at vi får også to reservespillere ind på bænken der, som der så ikke får spillet så meget. De kan måske blive skiftet ind, hvis det går godt. Men I kan se, det er selvfølgelig Pacheco, Cejudo, Fekir, Molina og Poulsen her foran. Så det er selvfølgelig bare en normal procedure. Også de to forsvarsspillere, de to centerbacks selvfølgelig. Også bare en normal procedure selvfølgelig. Så ja, vi har så lidt, der kan score mål op foran, håber vi i hvert fald. Så ja, vi går altså ind i kampen her. Og det er altså også den første chance her. Det er deres målmand, der sparker den op. Fekir får altså bolden i anden omgang der også, for bliver han ved med at holde ved den. Spiller den ud til Cejudo, der tager der rigtig godt træk med hovedet der. Sender den der ind over, og hvem mere, eller hvem anden end Josef Poulsen, hopper altså op. Fantastisk mål, han får scoret der. Målmanden ser altså ikke for godt ud, men
det er altså et rigtig, rigtig godt mål. 7. mål i sæsonen allerede for os. Klasse, klasse, klasse køb. Altså for kick. Godt indlæg, og den måde han kommer op til den bold derpå, det er altså fuldstændig fantastisk. Målmand ser selvfølgelig ikke alt for godt ud, men den måde han bare hopper op til bolden, vi får den altså en gang til her. Det ser altså fuldstændig surrealistisk ud, altså. Og 1-0 til os selvfølgelig rigtig dejligt. Vi får altså endnu en chance her. Nuno, hvor ser det, han der kommer ind. Spiller en bold til Dorje Molina, der altså ikke får et ordentligt skud på den der, og så redder målmanden altså stille og roligt. Og så er der altså Barcelona B, der altså hurtigt bagefter får en chance her. Det er faktisk en rigtig godt opspil her. Skiller altså vores forsvar fuldstændig ad, og den der, den burde der altså være et mål på. Der kunne de have reduceret, eller ja, udlignet hedder det, til 1-1. Men ja, heldigvis for os, så brænder de. De har altså en anden chance her for at komme på 1-1 her. Heldigvis får vi altså brudt den Fekir, rigtig god takling der, der driver bolden fremad. Så der er den ud til Jordi Molina der, der altså stopper op her, og ser Soyuncu i løbet. Rigtig god aflevering der, så Judo prøver at sende den ind over der til Fekir, men målmanden kommer altså først på bolden. Så måske ikke en så god chance at vise her igen, men jeg vil bare lige vise, hvor godt det egentlig kørte for os på kontraangrebene der. Det er altså et rigtig godt kontraangreb, vi får sat i gang. Det er så altså svært, får vi ikke mere ud af den. Og så står den altså 1-0 til os ved halvlejen, så ja, det går så rigtig godt, og derfor tænker jeg også, at vi giver chancen til vores to spillere på bænken der. Hvad er det, Casado han hedder, og Caro, de to spillere har altså ikke spillet en eneste kamp for den her sæson i rigtige kampe. Jeg tror nok, de har spillet en måske en preseason kamp eller sådan en træningskamp i sommeren eller noget, men ellers har de altså ikke spillet en officiel kamp for os, så de får altså lov til at komme ind der. Og ja, ligesom vi giver bolden op i anden halvleg, så altså Yusuf Poulsen fantastiske driblinger han får lavet der. Så Yulu, der får bolden nu på kanten, pålæggende ind over til Yusuf Poulsen, og jeg så håbede, at han hættede den videre ind i målet. Men desværre sparker han altså i siden af det, men vi fortsætter dominansen. Fekir her, der sender en rigtig god bold i dybden til support, så han tager et rigtig godt træk der. Sender altså en mand af der, endnu en mand af der med rouletten. To mand sætter han af der, og så sparker han altså ind med det kølige venstre ben der. Til 2-0 til os, og laver altså lige Ronaldo jublet til hende der. 8 mål i alt i den her sæson her, og lad os bare lige få den igen. Rigtig, rigtig, rigtig godt mål der. Det er så ærgerligt, at vi ikke får hele hans løb med, for det var altså rigtig godt lavet det her. Vi kan se her, ja, kun lige de sidste to driblinger, men I får med der. Det var måske lige det bedste ved det mål der. Men ellers, ja, 2-0 til os, Yusuf Poulsen med kasserne. Og lige efter, det har givet den op Barcelona, så lægger vi altså hårdt pres på igen. Yusuf Poulsen, der vinder bolden her. Og så får se en roulette, han laver på målmanden der. Han laver altså en nælle på ham der, dommeren giver fordelen, men spilleren redder altså ind på stregen der, og målmanden får altså rødt kort, og vi får et straffespark i stedet for det her, og lad os bare lige få det ind i langsom gengivelse der. Wum, siger det, og så har han altså sat af der, undskyld, siger han lige hurtigt til ham der, laver altså en lille nælle på målmanden der. Jeg synes faktisk, det var rigtig fedt lavet der selvfølgelig, og så må de altså ud og skifte en anden målmand ind der. Så det er altså Yusuf Poulsen, der har chancen her for at score hat-tricket. Og lidt nonchalant lover vi sådan i midten, og den redder deres målmand desværre. Utrolig ringe sat af mig. Jeg skulle egentlig bare have, jeg lossede den hen, men jeg kunne ikke lade være med at spille smart lige at sætte den i midten, og det er hvad der sker, når man gør sådan noget. Så ja, mere sker der altså ikke. Vi vinder altså kampen 2-0. Vi slår altså selv hvis FC Barcelona B ud der. Vi supporter med to kasser, og vi er altså videre til næste runde af Copa del Rey turneringen. Så ja. Nu er jeg så godt nyt her, efter slutningen af hver episode vil jeg så vise holdrapporten her, hvor I kan se, hvor meget spillerne er steget eller faldet. Så I kan se, at der er det her, vores målmand ikke steget den eneste, Juan Fran er steget med en der. Alex Martinez og Svensabak er steget en der. Så har vi altså også Vedino, ung talent, der er steget en. Ndumbo, ung talent, der også er steget en, selvfølgelig rigtig dejligt at se. Yusuf Poulsen er steget en, rigtig dejligt. Pekuis er faldet en, det er selvfølgelig okay, han er gammel selvfølgelig. Så ja, vores topscorer Sergio Rodriguez der har steget en. Vores ung talent Dani Pacheco er steget en også der. Det er selvfølgelig rigtig dejligt at se os. Sisto er steget en også der. Også en, vi har sat til meget, mange penge i selvfølgelig, så det er selvfølgelig dejligt at se. Så kan vi altså også se Cedric, Agra og Pacini, alle tre er lejet ud. De er altså steget en henholdsvis hver. Og Dela Hus, vores en centerback, der som vi har lejet ud, ung talenter også, er altså steget med to, hvilket selvfølgelig er fantastisk at se. Så ja, det var sådan set, det var den episode her. Mere er der faktisk ikke at sige, så endnu en gang, tusind tak fordi I så med alle sammen. Altså, tusind tak for den support, I giver mig på serien. Det er altså rigtig dejligt at se, og det giver mig selvfølgelig lyst til at lave mere. Så ja, hvis I nød videoen, så husk at smide et like, subscribe hvis I vil mere, som altid selvfølgelig. Og ja, så er der ikke at sige end, at tusind tak fordi I så med alle sammen. Og vi ses.
Oh!